Jabber dabber du. En ny video. Coming to all of you. Goddag alle sammen og velkommen til en ny video. Det her, det bliver en Q&A. Ikke noget jeg har gjort mig så meget i. Men noget jeg tænker, vi skal begynde lidt mere at gøre. Jeg kan personligt godt selv lide at se Q&A's. Jeg kan godt lide at man at seerne får lov til at stille nogle spørgsmål og blive en del af selve videoen. Så det tænker jeg, vi skal begynde noget mere på her på kanalen. Så det første jeg lige vil sige, det er, hvis I har nogle spørgsmål, om det er om træning, eller om det er personliv, eller det er nogle gode tips, eller hvad fanden det er, stil mig under den her video. Da det er den her video, jeg kommer til at gå tilbage til. Den tidligere Q&A, jeg lavede, og kigge på, hvilke spørgsmål der er. Og så selvfølgelig også på andre videoer. Men det giver mest mening, hvis I stiller jer spørgsmål under den her video. Så yes, lad os bare komme i gang. Første spørgsmål kommer fra Thomas Osen og hans børn. Hvordan træner man for at få mere styrke? Og det har jeg på en måde lavet en video om. Da jeg kiggede tilbage på den, jeg så her for ikke så lang tid siden faktisk, der synes jeg ikke, at jeg kommer ind i så meget. Nu er det godt nok en Q&A, så svaret skal være forholdsvis kort. Så det er også det, jeg vil prøve det på. Rep range, lad os starte med det. Normalt vil en rep range som er cirka 1-6, siger man. Altså single, så helt op til 6 gentagelser per set. Rest time er ofte en lidt smule højere, gerne plus 3 minutter, så kan man give sig 100% i hvert sæt. Det er i hvert fald det personlige, jeg godt kan lide. Nogle andre tips, mindre tips, det er sådan noget som at være et overskud kalorier, hjælper også helt utrolig meget på med at øge styrken. Det er ikke fordi man ikke kan blive stærkere, hvis man er et underskud kalorier eller er på sit ligevægtsindtag, men det hjælper rigtig, rigtig meget med at være et overskud kalorier, så kroppen har den ekstra energi at bruge. Et andet er måske lidt mere sådan, lidt mere detaljeret tip, kan man sige det på noget, I don't know. Holde sig til et specielt setup til hvert øvelse. I har måske set mig, den måde jeg går ind til min squat, eller den måde jeg går ind til min dødløft, eller når jeg lægger mig på bænken. Det er alle sammen den samme måde at gøre det på. Det er en meget god måde for at fortælle hjernen, at vi skal i gang med den her øvelse igen. Så for eksempel, hvis du bliver ved med at skifte dit setup, så forvirrer du hjernen. Og det er sådan, hjernen er egentlig meget simpelt, når det kommer til sådan noget. Hvis den ved, og du laver det samme setup, at den ved, at det er den her, jeg skal i gang med, så vil den også være bedre til det. Det er også sjovt nok, at det, hvis man siger, øvelse gør mester, man gør det samme rigtig, rigtig mange gange, indtil man bliver rigtig, rigtig god til det. Ellers vil jeg også fokusere rigtig, rigtig meget på teknikken, da det også er en utrolig vigtig faktor i forhold til at øge styrken, så du ikke ender med at få en skade og er ude af art game i et par måneder, og så skal starte hele vejen forfra. Så det blev et noget længere svar, end jeg havde regnet med, men eventuelt gå tilbage til den video, hvordan man bliver stærkere. Jeg linker den lige ned i description, hvis du nu gerne vil have et lidt mere in-depth svar på i hvert fald noget af det. Næste spørgsmål kommer fra Frederik Brandenborg, og han stiller det helt fine spørgsmål. Hvad synes du om Jeff Seid? Fysikmæssigt, der synes jeg, han har en helt fin fysik, specielt i forhold til hans alder. Han var den yngste på scenen tilbage, da han var på Mr. Olympia-scenen i mandsfysik, så det er super godt gået. Dog på den anden side, er jeg ikke så stor fan af ham personmæssigt. Han er meget bro. Spiser kylling, broccoli og ris 6 gange om dagen. Som om det er det eneste, man kan sige, der gør man for resultater. Men så samtidig, han er i off-season, opfører sig som en kæmpe idiot. Det er måske lidt voldsomt sagt, men har et meget dårligt, man kan sige, giver et meget dårligt indtryk af, hvad man skal være som atlet. Jeg ved ikke, om der er sikkert mange af jer, der følger ham på de diverse sociale medier, men når han er ude til en koncert og drikker sig fuld og opfører sig rigtig dumt, synes jeg personligt giver et meget, meget dårligt indtryk. Det minder lidt om den der cis-era. Jeg var heller ikke stor fan af cis, by the way. Men hele den der cis-bro-era, som jeg synes er en meget, meget dårlig, giver et meget, meget dårligt indtryk af, hvad det her atlet skal være. Ikke fordi der ikke skal være plads til at drikke alkohol, eller være fuld, eller tage på festivaler, men den måde, han har vist det på, hvor han sådan on and off tager stivider i on-season, til folk, der ikke ved det, han tager stivider, og en masse hormoner i on-season, og så opfører sig sådan en kæmpe idiotlys, og mister alle sine gains i off-season, hvor han drikker og opfører sig som en idiot. Så kort sagt, fysikmæssigt super fin, personmæssigt ikke så stor fan. Rasmus Kjellrup spørger, favorit kosttilskud ud over koffein. You got me there. Nu tager jeg jo ikke super mange kosttilskud, mest af alt fordi jeg ikke synes rigtigt man har brug for dem. Det meste der kan man få igennem kosten, men det skulle nok være kreatin.
fiskeolie eller multivitamin. Specielt multivitamin og fiskeolie synes jeg er rigtig, rigtig vigtige, da de fokuserer lidt mere på din sådan generelle helbred, hvorimod sådan som en Pure Guard kun fokuserer på, at du skal have en hård træning, hvilket i det store billede ikke er lige så vigtigt, som hvis du selv ved din krop og dit helbred er godt. Så jeg vil helt klart anbefale sådan noget som fiskeolie og multivitamin, før man begynder på noget andet, og så kan man stille og roligt lægge på der og se, hvad man faktisk har brug for, og ikke fylde sin krop med alt muligt, der bare koster en masse penge, og faktisk ikke gør så meget. Men jeg vil nok sige, kreatin er nok mit favorit kosttilskud, hvis vi kun kigger på sådan noget med bodybuilding og styrketræning og side, hvor sådan noget som fiskolie og multivitamin også er sådan noget meget basic noget. Men kreatin er nok mit yndlings kosttilskud, ud over koffein selvfølgelig. Det næste spørgsmål var ikke et spørgsmål, jeg fik på en video, men jeg sad og skrev med en, der hed Brian. Og han stillede meget godt spørgsmål, da vi sad og skrev, om han synes, man skulle veje sig hver dag. Og det synes jeg faktisk var et rigtig godt spørgsmål. Da jeg synes, man kan kigge lidt på det på to forskellige måder, eller man kan være på to forskellige måder. Personligt for mig, jeg kan godt lide at veje mig hver eneste dag. Jeg synes, det giver et meget godt billede af, om det går den rigtige vej, eller om jeg får spist for meget og tager for meget på, eller hvad der nu sker. Andre vil måske være lidt den anden side. Hvis de vejer sig hver dag, så bliver de meget, altså de bliver virkelig tiltrukket af vægten og bruger det nummer, der står på vægten, alt for meget i forhold til, hvad jeg personligt vil gøre, hvor jeg også kigger i spejlet og ser, om der sker noget der. Så man skal finde en fin balance. Hvis man godt kan lide at veje sig hver dag, så er det også fint nok, så længe det ikke bliver, man kan sige, den største faktor i, hvad man spiser og hvad man gør i løbet af dagen, for så har det taget for meget overhånd, og det er ikke sundt. Så hvis man kan finde en fin balance mellem at veje sig x antal gange om ugen, hver dag, en gang om måneden, en gang om ugen, hvad det nu kunne være, og samtidig med at have et sundt forhold til det nummer, der står på den lille vægt, og det man ser i sit i spejlbillede, så er det nok klart den bedste måde at gøre det på. Sidste spørgsmål kommer fra Jakob Patrick Poulsen, og han spørger, hvad er dine fremtidsplaner og ambitioner ved at lave YouTube? Der kan vi se, det ikke har noget med fitness at gøre, så nu kommer vi lidt mere på et anderledes emne. Til folk, der ikke ved det, jeg har lavet YouTube i meget lang tid. Jeg tror, vi er oppe på, også med gaming og sådan noget, cirka 6 år, tror jeg. Noget den stil i hvert fald. 6,5-7 år. Så jeg har lavet det i rigtig, rigtig lang tid. Og det har både været gaming og nu vlogs og træning. Altid. Lidt over det hele. Men mine ambitioner med YouTube vil nok mere at bare blive ved, ligesom jeg gør nu. Jeg regner ikke med, at det er noget, jeg kommer til at leve af, og noget, jeg kommer til at have en stor indkomstdag i forløb i hvert fald. Men det har hjulpet mig en masse med sådan noget, som kom lidt mere derud og få startet en anden, man kan sige, karriere inden for noget med online coaching og sådan noget, den stil, som jeg også super gerne vil ind på. Det har altid været en drøm for mig at kunne leve YouTube, for jeg synes, det er pisse sjovt at sælge videoer. Jeg synes, det er sjovt at underholde. Jeg synes, når jeg sidder og redigerer og indser nogle af de der clips, hvor jeg opfører mig som en kæmpe hat. Jeg sidder og griner mig selv som en eller anden idiot, og har det super sjovt ved at sidde og se på mig selv. Det lyder super arrogant, men jeg synes, jeg sidder og griner af det, jeg selv har filmet dagen før. Det synes jeg er super sjovt at sidde og gøre til klokken sen om aftenen, så det har altid været en, som sagt, det har altid været en drøm for mig at kunne leve YouTube, men som det står lige nu, og det content, jeg laver lige nu, er det nok ikke noget, jeg skal regne med, men jeg blev ved. Og vil selvfølgelig gerne op på nogle større mål, og have kommet ud til endnu flere og kunne hjælpe endnu flere. Men lige pt, der bliver bare ved, som jeg gør lige nu. Og som sagt, som jeg sagde i min tidligere video, i min sidste video, tror jeg det var, jeg uploadede lige pt cirka 2-3 videoer om ugen. Jeg havde et enkelt spørgsmål til fra Rune the Rune, og det er forklaret et split, men det tror jeg faktisk laver til en hel video for sig, da jeg kan gå lidt mere in depth i det, og det kommer til at tage en lille smule for lang tid at forklare hele det til et svar i en Q&A. Så jeg vil egentlig gerne sige mange tak, fordi I gad sig med. Husk, stille masser af spørgsmål i kommentaren. Husk at subscribe, hvis I kan allerede det. Og husk at give en like, det hjælper utrolig meget. Mange tak, fordi I gad sig med. That Kevin Durant, I'm a champion. Check the numbers, I'm a champion. Can't sleep on the boy anymore, but the haters that love to hate gon' pop an Ambien. Star Lord, champion. Know the name and they know the alias, that's for sure. Gave me 44, now here's 44 more.